Din Avis. Læs din avis. Din Avis for Randers over mig. Og så kan jeg sige velkommen til Jan Paulsen træner i Randers Herre Håndbold. Tak skal du have. Jan, kan du ikke lige prøve at fortælle, hvorfor var det, du så ja til det her projekt med Randers Herre Håndbold? Det gjorde jeg, fordi jeg fik en henvendelse, altså også via min agent, der hvor Anders var interesseret. Jeg har så haft fornøjelsen af at spille med Randers, da jeg var træner i Morsy. Øh, hvor jeg så har været oppe i seks år, så øh, jeg vidste godt, at der skulle ske noget nyt for mig. Øh, det meldte jeg ud til Morgenstyr ret tidligt, øh, at jeg ville prøve noget nyt, og øh, jamen, så stod hele verden jo sådan set åben, og så alligevel ikke. Øh, jeg kunne rigtig, rigtig godt tænke mig at komme til udlandet og være træner, men øh, jeg er alene med min søn her i, i Danmark og i Aarhus, så derfor så, øh, så ville jeg gerne lidt tættere på, øh, og da Randers så bød sig, så synes jeg, det passer sammen. Men jeg tror også, det har været vigtigt for dig, det her med, at der er ambitioner i projektet. Hvad er ambitioner, og hvordan skulle det sig? Hvad, hvad, hvad havde du af forlangende, for du vil sige ja til sådan noget her? Jamen altså, det er jo selvfølgelig, at der er nogle ledere bag, som, som vil det her projekt. Og det, det kunne jeg godt mærke, at de ville. At der var ingen tvivl om, at, at de ville være i ligaen. Og hvis de så rykkede ned på det tidspunkt, hvor jeg snakkede med så, så ville de hurtigt op igen. Øhm, og det, er fint, altså, det, det passer fint i tråd med, med min ambition. Øh, selvfølgelig nu hedder det så første division og øh, det er noget andet, det er noget helt nyt. Øh, men, øh, men jeg tænkte på det tidspunkt, jamen prøv at høre skal det hedde første division, jamen så er det et nyt projekt der skal opstå. stå. Øh, det er noget der kommer til at tage tid, men øh, det tænker jeg, at Randers har. Anders HH har tid til at vente på, fordi at det, det er ikke bare lige noget man klipper med gør. Nej, men har det så også været måske godt nok for dig at overtage et hold i første division, hvor du kan gå i gang med den fase, der hedder at bygge et liga-hold op, i stedet for at overtage et liga-hold, du skal til at lappe på? Jeg ved godt, du har gjort det i mors Ty med stor succes, og at overtage et nyt hold. Er det lidt nemmere også at få klubben med i gear? Jamen, jeg, jeg har fået det spørgsmål mange gange. Jeg er egentlig den type, jeg vil gerne spille i bedste række. Det har jeg altid gjort. Jeg har aldrig været i første division, så det er meget mærkeligt og nyt for mig, det her, vi er i gang med lige nu. Så jeg ville egentlig helst have, at vi var i ligaen. Fordi at havde vi været i ligaen, så havde der også været flere sponsorkroner, og så havde jeg også haft lidt for at hente nogle, kvalificerede spillere, som har spillet liga før. Det er jo ikke tilfældet nu, når man rykker ned i første division, så er pengene mindre, og jeg har måttet kigge på, på lidt andre hylder i forhold til spillere. Så det er ikke etableret spiller, jeg har fået i Renners -Hohen. Men har det ikke også været lidt sjovt, det her med, at man har skulle kigge lidt ham der med lidt arbejde, så kan han blive rigtig god. Jo, men det er jo så en af de styrker, jeg så også har, fordi det er, sådan har det også været i mors Ty. I mors Ty har jeg ikke haft øh, ubegrænsede øh, penge, hvor jeg kunne handle ind. Øh, der er det øh, kunsten at se igennem. på her ham her, han springer godt, han løber hurtigt. Hvis man får puttet noget taktisk ind i ham, jamen så kan han blive en god spiller. Og det er præcis det arbejde, jeg er i gang med nu her. Jeg søger og leder hver evig eneste træning om, omkring, øh, hvordan jeg kan, kan få sammensat det her hold ordentligt. Randers Herre hvad, hvad kan det blive til for en størrelse med, med den opbakning, som Randers Herre har? Kan, kan de blive en fast bestanddel af toppen i ligaen over år? Ja, over, over, kan det godt. Jeg synes, altså det er også en af de ting, der tiltaler mig, og derfor jeg sagde ja til projektet, det er, at det er en, øh, en sportsby, ikke med basket og med, med fodbold og damehåndbold. Altså der, er gang i den her by, der er liv i den her, og så synes jeg, at rammerne er helt i top, hvor vi det hele er samlet ud ved arenaen derude, øh, og der er et fedt miljø, øh, og det, det var også en af grundene til, at jeg sagde ja til det her. Øh, men ja, altså det kan over tid, øh, hvis, hvis hvis vi, vi vokser i, i fællesskab, hvis vi vokser sammen, både holdet og organisationen bag og, og det hele, så, så så tænker jeg godt, at det kan over tid blive øh, blive rigtig godt. Henrik Hansen, han er en vigtig brik i det her. Hvordan kom det stand i stand til dine gamle kammerater øhm, Han er jo en, øh, en, en legende, levende legende, altså han har spillet på topplan i mange mange år, en rigtig rigtig dygtig spiller, og vældig spiller. Øhm, da jeg sådan snakkede med ham, og han ikke helt havde styr på sin fremtid i Aarhus, så var jeg jo hurtig og fik smørt godt på og så videre, om han ikke skulle med mig og så videre. Og da det så kiksede med, at han så skulle, ikke skulle til Aarhus, så var jeg hurtig på tasterne. Så jeg kom så med her, og så efter nogle forhandlinger og lidt overtagelse, jamen, så er det lykkedes, og det er jeg meget, meget glad for. Han er vigtig for os også i, forhold til den her opbygning af det her projekt. Han er spændende assistenttræner. Hvordan deler I de her roller op? Der er ingen tvivl om, du er chefen. Men han går rundt i et omklædningsrum og ved nogle ting om nogle spillere osv. Og, og det skulle også gerne være, så spilleren kan komme lidt til ham, og han skal være en del af holdet. Det bliver også lidt en sjov balance, ikke? Det er en svær balance. Jeg var faktisk selv ude i det, da jeg var i Flensborg Hvidevæk. Der var jeg assistenttræner. Men der spillede jeg også lige lidt med og trænede lidt med. Og der kan jeg huske år 1. Der, der, der var jeg mere spiller, end jeg var træner. Og der var ikke særlig stor respekt om mig. Og to så sagde jeg simpelthen, prøv at høre venner, det sagde jeg til alle spillerne, nu er jeg 100% træner, nu kan I ikke fortælle mig noget som helst, uden at det, det går videre til min cheftræner. Og der blev jeg træner. Og det samme for Henrik. Henrik han er, han er som jeg sagde før, han er meget veldig, en meget vældig type. Han er ikke den der bad guy. Han er the good guy, og jeg synes han er, han er dygtig til at navigere i tingene og øh, jeg synes han taler godt med alle spillerne. Han er assistenten, han går og nørder lidt mere individuelt med dem, og så har han forsvarsdelen hvor han øh, hvor han er rigtig skarp. Øh angrebsmæssigt har han ikke spillet så meget de sidste par år på grund af, at han har været skadet, men skal også bruges i angrebet hos os i hvert fald, og der, der er det lidt mere mig, der, der tager over der. Så jeg synes, vi har fundet en god balance. Er I sådan håndboldfilosofisk også meget ens omkring, jeg ved, du vil gerne det her tænkende håndboldspiller, at du, du vil have nogle spillere, der er lidt kloge også? Ja, altså for mig handler det om vurdering og placering og afstand og alle de her ting, det, det er min kæphest, det går jeg meget op i. Henrik er en dygtig vurderingsspiller, så, så, så ja, det, der tænker vi meget ens. Øhm, selvfølgelig skal vi lige lære hinanden at kende igen. Vi har været fra hinanden nogle år, øhm, hvor han, hvor, hvor han, hvor han har primært har taget sig af den her forsvarsmæssige del. Men øh, der er vi helt på linje med hinanden, øh, og vi, vi, vi er jo skarpt til at se, hvad, hvad, hvis vi kigger på en spiller, hvad, hvad, hvad han mangler og hvad han kan. Bookmakerne, de regner Randers Herrehåndbold for favoritter til at rykke op. Vil det være en fiasko, hvis ikke I rykker direkte op? Nej, nej, nej slet, slet ikke. Og de der bookmaker der, jamen jeg ved ikke, <laughs> det, det, er nok fordi når jeg er kommet til, så, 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 sender de os helt derop. Og, og fair nok, øh, der skal være lidt lige, men, men, men vi bliver nødt til lige at spise, spise brød til, at øh, vi, vi starter helt fra bunden. Altså alt er nyt. Der er ikke en vores fireblokke forsvar helt ny, vores tre bagspillere i angrebet helt ny, plus en streg. Øh, og, og to nye keeper også kom til. Prøv at, altså, øh, det, det, det er super spændende at arbejde med, og, og vi kommer til at blive bedre i løbet af sæsonen. Men, men vi kommer også til at tage ja. øh, Der er faktisk rigtig mange dygtige hold i første division. Nu har jeg inden, op til den her sæson ikke kendt rigtig meget, særlig meget til, til nogle af holdene. Jeg var jeg skive, så jeg lidt, fordi de spiller oprykningsspil. Men resten af holdene, dem har jeg, har jeg virkelig ikke stor indblik i. Fordi det er sådan i første division, at der bliver skiftet rigtig meget. Fordi de bedste første divisionsspillere, dem napper øh, øh og dem, der måske ikke er så gode, jamen de søger lykke et andet sted. Så, det er, så du ved, mange første divisionshold, de bliver springet i atomer efter hver sæson, fordi at de, øh, de, de, ikke har, de, de får ikke den kontinuitet, og det, det har vi så sandt heller ikke. Så, så øh, der er nogle gange efter træning, hvor jeg tænker, hold da op. Det, det, var, det var ikke den vej, vi skulle. Vi, vi må prøve den vej. Men hvor langt er I nået? Hvad, hvad har du som første fokus haft? En, en god defensiv, der kommer man i hvert fald meget langt, og så må det andet komme. Mm. Så er det som base, eller hvad? Jamen, det er sådan klassisk trænerting, ikke? Og vi skal dække op først. Ja. <laughs> og jeg har selv altid kun spillet angreb. Og man må så... godt slå lidt, og... Ja, men altså, jeg, jeg, jeg har været angrebsspiller, så, så hvad nytter det? Det er godt op, hvis man ikke kan lave mål. Ikke? Så, så, jo, men, men det, det er det i hvert fald blevet. Altså, det, var lidt, det er let at gå til. Øh, når man skal dække op, så, så er det spørgsmål indstilling og fysik øh, ofte. Øh, med, I angreb er det lidt mere taktisk, øh, der, der skal fyldes på. Så, så vi har i vores træningskampe og i, træning, i opstarten her haft god succes med vores defensiv, og, og det viser også at være gældende i vores allerførste kamp her, så, så, så det er jeg glad for, og det giver noget sikkerhed og tro på tingene. Men øh, vores angrebsspil har haltet i vores træningskampe, øh, nu lavede vi så 26 mål i den første kamp, og det er jeg pænt tilfreds med, øh, selvom vi nok skulle have lavet 10 mål mere. Ajax København, øh, hvor, hvor meget klogere blev du på den kamp? Altså I vinder jo en fin sejr. Jeg blev meget klogere, og jeg kommer til at blive meget klogere efter hver kamp fra nu af fordi at øh, jeg vidste jeg, jeg kendte ikke så mange af de der spillere der var i Ajax. Jeg øh, har set et par træningskampe, men øh, træningskampe er en ting, og der kan være at træneren har skiftet lidt ud, lidt social, nogen har været skadet, og, sparet, og så videre. Men så så da vi tog til til, til, til København øh, i lørdag, jamen jeg vidste virkelig altså hverken hver, hver, højre eller venstre. Men øh, og det var øh, første halvleg var virkelig virkelig dårlig. Øh, vi, vi kunne sandsynligvis have været bag med 5-6 mål i første halvleg når jeg ser kampen efterfølgende. Men øh, vi var lidt heldige omkring nogle returbolde, vi fik, og så, øh, så var vi så også dygtige nok at gå til pause med, med plus to til, til allersidst. Og så starter vi så godt ud, og så, så, så får vi en god periode, hvor vi så trækker fra. Men jeg var da mega lettet efter den første kamp, fordi det, vi kunne godt have tabt den kamp, men nu vandt vi så. Og jeg vil sige, nu vinder vi med otte, og det er lidt misvisende. Jeg vil sige, en 3-4 mål havde været øh, skal vi sige, det rette billede. Så er det så fra det er lørdag eftermiddag på hjemmebane i Arena Randers kl. 15 Håber der kommer masser af folk i halen Hvad er det så for et hold, hvor klog er du på dem? Jamen nu har jeg så set en kamp med dem <laughs> Og, og det, det er et bedre hold Ajax, efter min vurdering Der er nogle talentfulde spillere, og, og, og sådan er det faktisk i første session Jeg er faktisk blevet lidt overrasket Nu så jeg også en kamp her i weekenden øh, mellem Odder og Sydhavnsøerne og uh, hvor jeg sådan tænker, åh, spiller han det? Og, uh, okay, altså jeg, jeg, er blevet, jeg blev en del klogere om, at den her første juni det er bare ikke en walk over for, på nogen, for nogen hold. Nej. Men uh, Frederikshavn har nogle gode unge spillere med nogle, nogle ordentlige overarm og noget stor fysik. Og det, sådan er det i dansk håndbold. Altså, der er mange af de der unge spillere, der, der træner nede i fitnesscenter, der har større overarm end, end, dig og mig til sammen. Altså, så de skyder sgu hårdt. Ja. Så, uh, så det bliver igen en, en spændende opgave, men jeg ja, vil igen, måske lidt mere til højre og venstre, men, men, men så heller ikke mere. Som tidligere træner i flensborg Haneby, de, kunne du ikke også savne lidt, den, nu har jeg selv været nede og opleve Flensborg mod Kiel mm -hmm. i en Champions League-kamp? Maglet, der er skrald på dernede for fuld mm -hmm. Kunne du ikke tænke dig lidt de tilstande også, at man får lov til at gå, gå helt til kanten som tilskuer? Jo jo, altså det er det selvfølgelig, når man har været ude i det, og jeg har også spillet selv i Bundesliga, jamen så, så savner man selvfølgelig det der, men jeg har det sådan, når man er i gang med et projekt, så tænker man på det projekt, og er ikke fuld gang med det, og involverer mig, engagerer mig i det, og så tænker jeg ikke så meget over, hvad jeg, hvor jeg kunne have været, og hvad, hvad, hvad det kunne have været, øhm det jeg så håber med det projekt her i Randers WHO, det er jo, at øh, rammerne er i orden. Vi har altså en rigtig fin hal, hvor der, når der kommer tilskud i den hal, så, øh, så er det altså fedt sted at spille, og det har jeg selv oplevet. Øhm, så jeg håber, at vi stille og roligt kan bygge på. Vi har fået nogle gode profiler på holdet. Øh, klubben vokser også udenfor. Øh, jeg synes, altså, det er ikke noget, der sker lige over en, en kamp. Det, det, det er noget, der tager noget tid, men jeg kan se, at tingene... Jeg kan se et for, for, for flere og flere ting. Og så håber jeg jo i takt med, at, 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 at vi, vi, vi spiller noget, noget, noget god håndbold. Det er så mine opgaver få hold til at fungere. At folk bliver nysgerrige og tænker, hold da op, hvad er det, der foregår? Det må jeg heller ind og se. Og så skal vi så se, om vi kan holde fast i dem. Jeg læser noget, og det er derfor, jeg egentlig sidder og lidt, fordi øh, da du trænede med hos Ty, der springer du af kildescenen. Og du var simpelthen så hissig over, du kunne jo ikke sidde i en kørestol og træne et hold. Du, du, er, hvordan er du som træner? Du virker ikke som en, der stryger spilleren med håren. Nej, jeg stiller store krav, øh, Og jeg, for jeg, ved, jeg ved, hvad der skal til. Og øhm, nu har jeg et hold af spillere, som, som virkelig træner godt. Det gør de, det skal de have stor ros for. Øh, og min opgave er, at de skal blive bedre. Og jeg kan mærke, at de kommer til træning for at blive bedre, og de tager det til sig. Jeg kan så også mærke, at mange af dem måske ikke har, har, har lært de ting, sådan basale ting, hvor jeg tænker, Nå, okay, det er der, vi er. Ja, du har overkastet kastet ikke? Jo, det er jeg, ja, okay. men der er også nogle ting, hvor jeg tænker, det, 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 mangler de. Og, og, og jeg, jeg, alle træner vil da ønske, at man var længere fremme, og de kunne, kunne, kunne noget mere. Men, men det er nu engang her, vi er, og, og det, det, er spændende. Og så efterhånden, så, så, så altså, mit håb er jo, for hver gang vi træner, at det lærer sig i øverste etage, som vi skal starte forfra. Øh, kan man det, så er, har man noget i sig, så er man en dygtig spiller. Så, øh, så Masser af arbejde med mange ting at tage fat på. Nu har jeg lagt mig i et spor, det, det, hvor vi skal arbejde hen imod. Og ja, jeg stiller stor krav. De, de får rent besked, hvis ikke de gør det ordentligt. Ja. Og øh, lørdag bliver det til to point? Det, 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 vi, går, vi går på banen for at, at vinde alle kampe. Vi har også potentiale til at gøre det, men har vi ikke arbejdet på lige netop den dag, så, så tager vi også til Fredsavn på hjemmebane. Men jeg håber selvfølgelig, at den første kamp øh, har givet os en tro på tingene, at vi kan vinde kampe. Det er altid godt at vinde kampe, men jeg har, jeg har også vist video, videoen af kampen til dem, hvor vi, hvor vi så sad bagefter og tænkte, oh, okay, det var vist ikke så godt alligevel. Så, så der er det, vi har i hvert fald fået armene ned. Det så jeg for i mandags, da vi har set kampen, at, at alle havde armene ned. Så vi glæder os til igen at kunne komme i gang. Nu, nu er vi endelig kommet i gang, og så, så ser vi frem til at spille på hjemmeband også. Og, og, jeg er meget spændt på, hvor mange mennesker, der kommer. Og jeg håber, at folk er nysgerrige på at se, hvad, hvad det er, vi, vi har gang i derude. Og det bliver højst sandsynligt dårligt vejr, så man kan lige så godt gå ind i halen. Ja, det, det må da være slut. <laughs> Held og lykke med projektet, Tak skal du have. Din avis. Læs din avis. Din avis for Randers og